Hej, og jeg hedder Katrine, og jeg vil meget gerne spille Lille Peter Edderkop for jer. Du starter med at tage langefingeren, den her, på tredje streng på andet bånd. Så går du herned, og så slipper du den her, og gør sådan her, 1, 2, 3, trykker dig igen, og siger, der igen, slipper, går ned på den nedenunder, altså anden streg, og siger 1, 2, 3. Og så trykker du dig igen, og 1, 2, 3. Og slipper igen, og nedenunder. Og så går du op, uden at holde noget, og så... Jeg spiller den lige for jer hurtigt. Det var så Lille Peter Edderkop. Hej hej.